Velkommen til Bodyscan. Øvelsen kan du lave både siddende og liggende, så start med at finde en god stilling, som passer for dig lige nu, hvor du kan være så afslappet som muligt og samtidig holde en vågen opmærksomhed. Læg mærke til kontakten mellem kroppen og underlaget, som du sidder eller ligger på. Se om det er muligt at give dig hen til det her underlag, så du ligesom på en måde synker lidt mere ned i underlaget på de næste udåndinger. Og så kan du rette opmærksomheden ind på hele kroppen, der bare ligger her eller sidder her og trækker vejret. Åndedrættet er med os hele tiden, uden at vi behøver at tænke over det. Og lige nu kan du også bare lægge mærke til, hvordan dit åndedræt er. Du behøver ikke at gøre noget for, at det skal være anderledes. Åndedrættet, der bølger ind og ud af kroppen. Læg mærke til de fysiske fornemmelser af åndedrættet med indånding gennem næsen, brystkassen der udvider sig, maven der udvider sig, og på udånding, hvor maven og brystkassen trækker sig sammen igen, og luften kommer ud igennem næsen igen. Så prøv at følge hele cyklussen af åndedrættet ind igennem næsen, ned i kroppen, brystkasse og mave, og hele vejen tilbage igen på udånding. Så kan du næste gang du trækker vejret ind, så kan du lade opmærksomheden følge med vejrtrækningen og forlænge den ud igennem benene og ned til begge store tæer. Og begge lille tæer, tæerne midt imellem. Så prøv at rette opmærksomheden på alle tæerne på begge fødder. Det kan også være, at du kan lægge mærke til mellemrummet mellem tæerne. Måske prikker det lidt, måske stikker det lidt. Måske mærker du varme eller kulde. Og det kan også være, at du ikke mærker noget eller fornemmer noget i tæerne. Og så er det det, du kan lægge mærke til. Inddrage fodsålerne, trædepuderne og siden af foden, hælen, svangen. Få en fornemmelse af begge fodsåler. Siderne af fødderne, både inderside og yderside. Og hele oversiden af foden. Rundt om hælen. Så du i opmærksomheden har begge fødder. Fra hæl til tå, fra overside og underside. Inder og yderside.
videre op i anklerne. Også her med knoerne på hver side og store akillessene på bagsiden, forsiden af anklen. Fornemmelse af anklen sådan hele vejen rundt og helt ind i midten af anklen. Videre op i underbenene. Begge underben træder frem i opmærksomheden. Igen bare læg mærke til, om der er nogle fornemmelser, som du opdager. Der kan være noget anspændthed, der kan være afslappelse. Det kan også være, der ikke er noget. Og uanset hvad, så er det helt som det skal være lige nu. Det kan også være, at du allerede nu mærker, at tankerne bliver optaget af noget andet. Og det er helt naturligt, at tankerne vandrer andre steder hen. Men det du kan gøre, det er, at du kan opdage, at tankerne måske er et andet sted. Og så kan du blive der venligt, lede dem tilbage, eller lede opmærksomheden tilbage til kroppen, og der hvor vi har opmærksomheden lige nu, og det er på begge underben. Skinneben og lægmuskler, inderside og yderside af underbenet. Du kan gå videre til knæene, haserne bagpå og siderne, knæskallen foran. Og videre op til lårene. At begge lår fylder opmærksomhedsfeltet. Forside og bagside, inderside og yderside og helt ind i midten af lårene. Så kan du lade begge ben fra lår til tåspidser fylde opmærksomheden, og så kan du trække vejret, så det fylder begge ben godt op. Hold luften et øjeblik, og pust ud og giv slip. Så kan du lade opmærksomheden vandre videre op til bækkenområdet med ballerne og mellemkødet, kønnet op foran, kønsben og forsiden af hele bækkenet. Videre op til den bløde side af overkroppen her med maven og lænden. Her kan du måske også igen mærke fornemmelsen af indånding og udånding af maven, der udvider sig og trækker sig sammen. Også tit her du kan mærke måske noget opspændthed eller noget uro. Se om det går bare, og læg mærke til det lige nu. Hvis der ikke er nogen fornemmelser, så er det det du lægger mærke til. Videre op i brystkassen. Bagsiden af brystkassen, hvor skulderbladene hviler på ydersiden. Op over skulderået og ned på forsiden af brystet. Siderne af brystkassen. Igen også her måske fornemmelsen af vejrtrækningen, når brystkassen udvider sig og trækker sig sammen.
Og så på næste indånding, så trækker du luften ind og fylder hele overkroppen og bækken op med luft. Holder vejret et øjeblik og puster ud og giver slip. Så lader du opmærksomheden vandre ud igennem begge arme og ud til fingrene. Ud til alle fingrene på begge hænder. Tommelfinger, lillefinger, fingrene midt imellem. Også her kan det være, at du kan få en fornemmelse af mellemrummet mellem fingrene. Håndfladerne og håndryggene. Håndledene. Videre op til underarmene. Begge albuer. Overarmene og skuldrene. Og fornemmelse af hele armen på begge sider af kroppen. Fra skulder til fingerspids. Så trækker du vejret godt ind og fylder hele arm og fingre op. Holder vejret et øjeblik. Puster ud og giver slip. Så lader du opmærksomheden vandre op til hals- og nakkeområdet. Så får en fornemmelse af hele det område, helt inden fra midten af området og hele vejen ud. Videre op over baghovedet, siden af hovedet, toppen af hovedet, hele ansigtet. Og læg mærke til, om der er nogle fornemmelser for de her områder. Igen så trækker du vejret ind, fylder hele området med hals, nakke, hovedet op. Holder vejret et øjeblik og puster ud. Så kan du udvide hele opmærksomheden til hele kroppen. Hele kroppen fra top til tå, fra fingerspids til fingerspids. Og fornemme hele kropsrummet. Træk vejret fuldstændig ukompliceret og sådan som vejrtrækningen er lige nu. Trækker du vejret, fylder hele kropsrummet op med en dybere vejrtrækning. Og puster ud. Hvis du har haft øjnene lukket, så kan du åbne dem igen, og du kan begynde at bevæge kroppen stille og roligt. Og så kan du bruge det nærvær, som du har haft på din krop lige nu, og tage det med videre ud i de næste øjeblikke og i det du skal resten af dagen. Så er den her scanning færdig.